smoking gun. Det er der en smoking gun. Der er ikke nogen, der er placeret, hvor der er placeret. Bygning 7, den faldt sammen, uden at komme et byttefløj ind i det. Altså, det er sgu da for helvede bevist, at den bygning, den blev demolition. Den blev simpelthen jævnet med jord. Der er nogle teorier om det, men det, jeg synes, jeg har kigget på det, jeg synes, det var væsentligt med, at flammerne, det var ikke den flamme, som benzin har, der det brænder. Jeg synes, det er lidt vage beviser, og der er ikke nogen smoking gun, og det er i hvert fald ikke anerkendt terroristen officielt. Lige præcis. Og det er ikke nogen anerkendt terrorist. Det er ligesom McPherson og Satan Paulette Cooper har anerkendte retshistorier. Men det er de der officielle myndighedsrapporter fra 9/11 også. De modsiger også, at det kommer en rapport til. Bare fordi det er myndighederne, og bare fordi det er en fucking SP Times, altså St. Petersburg Times, der skriver det. SP Times. Behøver det jo ikke at være... Det er et intern joke i St. Petersburg. Ja. Så behøver det jo ikke at være rigtigt for helvede. Det behøver ikke at være rigtigt. Har du prøvet sådan en her? Nej, jeg vil gerne have en. Ja. Tak. Nå, men det var skide hyggeligt at mødes. Hvad laver du egentlig? Er du studerende? Ja, men jeg er anonymous. Jeg siger helt ikke for meget om mig selv for at gå fair game. Det behøver du sgu ikke være bange for. Vi lever i Danmark, altså helt andet. Ja, men der er fair game eksisterer også her. Er der bevis for. Hvad, du må være studerende? Det er meget interessant, hvad du studerer. Heldig måske er ingen. Okay. Det er det rigtig godt. Ja, lige måde. Og husk at tjekke internettet. Hold dig informeret. Det er i orden. Hold dig på sandhedens vej.